Ja, velkommen. Hej igen. Sune Dybdahl har netop fået rådgivning omkring sin pensionsordning. Jeg fik sådan et meget farverigt billede af, hvordan de forskellige komponenter egentlig hænger sammen, og hvordan det kunne så sprede sig ud over forhåbentlig et langt seniorliv. Ja. Og det skaber tryghed. Jeg synes, det er utrolig vigtigt for mig og min livskvalitet, at jeg kan slappe af, og at jeg ikke skal bekymre mig. Og netop overblik er vigtigt for at skabe tryghed både nu og i tiden efter arbejdsmarkedet. Vi har jo alle kortene på bordet. Hvad har min kone? Hvad har jeg? Hvad har vi af formue? Hvad har vi af gæld? Og så kunne man så sidde og begynde at modellere lidt med, hvad kunne vi egentlig forestille os? Hvornår kunne vi tænke os at trække os tilbage? Nu er jeg godt nok gråhåret, men jeg er ikke så gråhåret, at jeg er blandt dem, der kan gå på pension eller efterløn meget tidligt. Men det kunne godt være, at vi har lyst til at trække os lidt tidligere. Er det overhovedet muligt? Det spørgsmål Sampension, du taler med Mira Landberg. Kan Sune Dybdahl få svar på via Sampensions rådgivning. Det er utrolig vigtigt, at kunden har et præcist overblik over sine vilkår nu og i fremtiden, og at vi får lavet en præcis behovsanalyse for kunden, så vi kan finde de rigtige løsninger. Det kaldes pensionstjek. Pensionstjek er et meget nyttigt værktøj, vi har udviklet, som analyserer kundens situation i forbindelse med pensionering. Så vil det jo typisk være sådan, at man kommer ind under en overenskomst, som giver dig en... Og som laver analysen af hele kundens økonomiske situation, inklusiv ægtefælleforhold, inklusiv andre formueforhold, inklusiv andre pensionsordninger, og dermed kommer frem til en egentlig behovsanalyse omkring, hvad kunden har brug for. Jeg ringer lige så snart, at det er muligt. Skal vi aftale det? Kunder kan dog også hente hjælp til, hvordan de skal håndtere deres pensionsudbetalinger. Okay. Jamen, god dag du. Hej, hej. Og der er pensionsplan et værktøj, som optimerer din samlede udbetaling af opsparingen, således at du får mindst mulig modregning i offentlige ydelser, og dermed får mest muligt ud af din pension. Viderestille dig til vores helbredsafdeling. Som sagt, så spiller jeg tennis, og det kan nogle gange gå lidt ud over skulderen, hvis man ikke har så god en serveteknik måske. Ja, Sune Dybdahl fik en tennisskulder. Jeg skal bare viderestille den. Og også her var der hjælp at hente via Sampensions forsikringsordninger. Jeg ringede en fredag til dem, der visiterer, så et par dage efter, så fik jeg et opkald fra klinikken, og 3 dage efter, en søndag, var jeg nede en eftermiddag og blev scannet. Super hurtigt. Alternativet, det var 1,5 til 2 måneders ventetid. Man kunne fristes til at tro, at de rådgivningsværktøjer, I har, det er for at sælge mere pension til jeres kunder. Det kunne man måske godt fristes til at tro, men nu er det sådan, at Sampension faktisk kun eksisterer af én eneste grund, og det er at give vores kunder det bedst mulige produkt til den bedst mulige pris. Sampension som virksomhed har ikke anden eksistensberettigelse. Det faktum, at Sampension både plejer Sune Dybdahls opsparing og sundhed, betyder, at han nu kan fokusere på de ting, der er vigtige i livet. I virkeligheden så vil jeg jo hellere have fokus på at passe mit arbejde ordentligt, eller spille tennis, eller hvad jeg nu synes er sjovt, gå en tur i skoven.